Jeg har noget, jeg gerne vil tale med dig om, kæreste du. Har du nogensinde tænkt over, om du skulle have taget en uddannelse? Har du nogensinde tænkt over, eller har fortrudt, at du ikke tog en uddannelse i forbindelse med, om du skulle have taget en uddannelse? Har du også tænkt, at den uddannelse, du har taget, har været basal? Den har været lidt forkert? Ja, var det hele taget det rigtige? Og måske du også har taget en uddannelse, som du slet ikke bruger. Bliv hængende, så skal jeg fortælle dig noget, der måske giver dig positivt stof til eftertanke. Hej, jeg hedder Sanne. Jeg arbejder blandt andet som krops- og adfærdsforandringsekspert og har været behandlernes behandler i 17 år. Jeg er også kærlighedsalkemist. Jeg har en kæmpe palette af viden, men også en kæmpe palette af uddannelser. Det har jeg blandt andet, fordi jeg er det, der er en evighedsstuderende i forhold til, at jeg elsker at lære nyt. Jeg synes, det er fantastisk, og jeg gør det også færdigt. Jeg hopper ikke fra ting til ting. Men nu kommer der både noget godt og dårligt. Det gode er, jeg har lige haft besøg af nogle fantastiske kvinder. Blandt andet psykoterapeut og misbrugsbehandler Vibeke Svendsen, og herunder også Mette Pedersen, som er journalist fra Mandefald. Jeg havde lige æren af, at de var forbi og interviewede mig, og det gjorde mig simpelthen så glad. Så sad jeg bagefter. Bare det var mig, der havde været uddannet journalist. Og det er den Sanne, der bor hernede i mit hjerte. Fordi jeg hedder nemlig Sanne. Jeg er stifteren af hjertekriger.dk. Og så blev jeg sådan lidt, jamen bare det var mig, der havde været uddannet journalist. Og så fik jeg den her intuitive påmindelse om, hey Sanne, kig lige på alle dine uddannelser, salgsassistent, kontorassistent, merkonom, eksamen i fysiologi og anatomi. Jeg har været 12 år ansat i det danske forsvar, jeg er det stadigvæk som reservist. Okay, siger jeg så til univers, eller vores guider, eller engel, eller hvem man nu tror på. For så kom sætningen. Det, der er afgørende, det er, hvad du gør med det, du har. Hvad gør du med det, du har? Fordi jeg kunne godt have på et tidspunkt for nogle år tilbage have tænkt mig at have været studievært og komme på tv, fordi jeg elsker mennesker. Jeg synes, at mennesker er fantastiske, og jeg har meget på hjertet. Og på det tidspunkt så tænkte jeg, hvordan løser jeg lige den? Så henvendte jeg mig til en tv-station og lavede i samarbejde med Fynbo TV mere end 25 talkshows sammen med dem. Tada! Så lavede jeg den. Og så har jeg efterfølgende interviewet en masse skønne mennesker på min YouTube-kanal. Så spørgsmålet er, med den viden vi har, og den erfaring vi har, og de uddannelser vi har, det er ikke afgørende, hvad vi arbejder med i dag, men hvad vi gør med det, vi har. Fordi, jeg ved ikke med dig, men sådan har jeg det selv. Jeg ville ønske, at jeg havde været uddannet sygeplejerske. Det ser jeg, når alle de der skønne damer og mænd, de er på Instagram og Facebook. Jeg ville også ønske, at jeg havde uddannet mig til læge, men det havde jeg slet ikke kunnet i forhold til det matematiske og fysik og kemi faktisk. Nogle gange så ville jeg gerne have været uddannet psykolog, fordi jeg sidder og arbejder med det, jeg gør i dag som rekreations- og traumaterapeutisk behandler. Ja, journalist, man tænk lige at være journalist og virkelig bare kunne formulere sig og kunne fortælle historier. Men hey, det kan jeg alligevel, også selvom jeg ikke er uddannet journalist. Hvorfor kan jeg så det? Jeg ved jeg sgu ikke. Det er måske derfor, jeg har haft det kald, at det var det, jeg gerne ville. Så det er lige meget, hvad du har med dig. Men spørgsmålet er, hvad du gør med det, du har med dig. For selvom jeg ikke blev læge, så sidder jeg og arbejder med dybe svigt og traumer, sorg og skader inde i mennesker, især på det usynlige plan, som er det, der manifesterer sig som fysiske skader i vores krop. Selvom jeg ikke er uddannet journalist, sidder jeg samtidig og interviewer folk på min YouTube-kanal, men jeg interviewer også næsten dagligt skønne, fantastiske klienter, og der bruger jeg så mine lægededukteringsevner til at finde ud af at komme ind til essensen af, hvad er det, mine klienter sidder med af udfordringer. Som barn drømte jeg om at blive kontorassistent. Jeg sad og legede kontor og ryddede op og satte på plads og skrev på maskinen. Det arbejder jeg stadigvæk med i dag. Jeg elsker alt det administrative. Jeg elsker kontorarbejde, fordi jeg elsker systematik, ro og orden. Og det er også det, jeg arbejder med i mit alternative behandlervirke. Så spørgsmålet er, hvad du gør med det. Bare det var mig, der havde været uddannet som dig, måske som leder, som journalist, som sygeplejerske, som ingeniør.
det må da også være mega nice. Eller arkitekt. Så siger du måske, Sanne, jeg er bare en pædagog. Jeg er bare en lærer. Ja, men hvad kan du med de uddannelser? Du kan blandt andet gøre som Vibeke fra Mandefald, der blandt andet også er uddannet psykoterapeut, som arbejder med misbrugere. Der får hun stor gavn at bruge af sine pædagogiske evner. Det vil du så også gøre, hvis du kommer ind i forsvaret. Please, kom derind. Jeg laver sjov, men kan du forstå, hvad jeg mener? Spørgsmålet er, hvad du gør med det, du gør. Eller undskyld, med det, du har. Så kan det godt være, at du synes, Sanne, jeg har ingen uddannelser. Nej, men du har noget andet. Du har en kæmpe pose fuld penge af livserfaringer, som er blevet til livskompetencer. Du ved måske noget om skilsmisse, eller vegetarkost, eller noget med at leve med sklerose eller skoliose. Det er bare et eksempel. Du har en kæmpe pose fuld erfaringer, som du forhåbentlig for fuck's sake har lært af, der derved er blevet til livskompetencer. Der er ikke nogen af os, der kommer særlig succesrigt over på den anden side af det her liv, hvis ikke vi har lært at være en fejl, og lært at være en erfaring, så vi derved står med en masse kompetencer, så når de står derovre på den anden side, så siger de, hvad lærte du? Så skal du bare gå i gang med at remse op. Og de spørger også, fik du lært det, du skulle, eller når de siger, lærte du det, du skulle, da du var hernede? Og det ligger i vores sjælemæssige rygsæk. Jeg ved godt, hvad du har skulle lære. Hvis ikke du ved, at du er nysgerrig på det, så kan du altid spørge ind til et forløb hos mig. De spørger dig også, nåede du det, du skulle nå? Det spørger de om, når vi kommer derover på den anden side. Så hvad venter du på? Hvad venter du på, kæreste du? Rigtig mange skønne, fantastiske mennesker med eller uden uddannelse. Nu snakker jeg bare om dem, der har taget nogle uddannelser, eller har noget erhvervserfaring, men som de ikke har papir på. De siger, der er ikke noget arbejde for sådan nogen som mig. Det er de overkvalificerede, der tager mine arbejder, og det ene og det andet. Men det er bare løgnhistorier. Ubevidste. Det er ubevidste løgnhistorier. Og luftkasteller, du og jeg stiller op for at fastholde os i den overbevisning om, at jeg og du er en fejltagelse. Nøjagtigt som jeg har gjort i den her sommer, som du kan høre om i den anden video, jeg lagde op i går, den 31. august. I dag er det den 1. september nemlig. Fordi sagen er den, er ikke, hvad du har af uddannelser. Det er heller ikke, hvad du har med dig af erfaringer eller kompetencer, eller hvad du har oplevet, eller hvad du ikke har. Det, der er det vigtige, det er, hvad gør du med det, du har nu? Enten det er meget, eller lidt, eller måske ingenting. Det kan være, at du lige har været igennem en skilsmisse eller flere års sygdom og skal tilbage på arbejdsmarkedet, og din uddannelse ikke gælder længere, eller du aldrig nåede at tage en uddannelse, som rigtig mange kvinder oplever, der er blevet skilt, så står de uden, også igennem efter skilsmissen, de står med ingenting. Nej, men du har dig. Du har din viden, du har din erfaring, du har dine kompetencer, du har din medfølelse. Det er også en egenskab. Det er også noget, du kan skrive på dit CV. Det kan være, at du har spirituelle uddannelser. Alt gælder på den gode måde. Og hvis du kunne tænke dig et forløb hos mig for at komme ind til essensen af, hvad er det, du har til verden og til livet til andre, så book en samtale hos mig. Fordi jeg kan lynhurtigt se det clairvoyant, så hører jeg lige, hvad har du lavet? Bup, så får jeg øje på noget af det, så du ikke engang selv over i er en af dine største værdier måske, og kompetencer, som der er andre, der gerne vil have gavn i. Jeg kan huske, at jeg havde en klient, så sagde jeg, hvad er det, du kan med vegetarmad? Og det er altså 10 år siden. Men Sanne, jeg har levet vegetarisk i over 30 år. Så jeg, kan du så gå i gang med at lave en vegetar kogebog? Så det er det, vi gør med det, vi har. Der er det altafgørende for, at der er et bedre liv, der venter os derude. Jeg har lige fået den skønneste mail af den skønneste kvinde, der sagde, Sanne, jeg har også genkendt som dig, jeg har haft lyst til at gå over på den anden side og sige farvel og tak, fordi jeg har troet, jeg skulle vælge mellem mit fysiske, manuelle, rigtige menneskearbejde og det spirituelle. Men fordi, Sanne, sagde hun til mig, fordi du bruger både det spirituelle og det militære i en fin forening, og har fundet balancen i det, så er der også vej og håb for mig. Og det er der nemlig for dig og for mig og for os alle sammen. Det er den første inkarnation nogensinde, hvor vi kan skabe et liv på vores egne præmisser, for det, der betyder noget for dig, og for det, der giver mening for mig, på hver vores måde, for du må gerne være nøjagtig, som du er. Jeg håber, jeg har inspireret dig til at se lidt mere positivt på det, du kommer med, i stedet for at tæske og slå på dig selv, som du fortjener meget bedre end. Jeg hedder Sanne fra hjertekriger.dk, og jeg ønsker dig en god dag. Tak fordi du så med.